Ja, skal vi i hvert fald lige kigge, hvor vi går, Nico, mand. Ja. Det skal jeg nok få. Der kommer ind i kørestol. Hvad, Kenneth? Sagde du, at der kommer ind i kørestol? Nej, altså, jeg forestiller mig fuld op af her i Nå ja. Nå, man også blevet træt. Jeg tror faktisk 20-huller var nemmere. Den er lidt den er sådan monoton, den her. Under stor trafik mener vi alle gående og kørende om, at vi skal møde 20 minutter før. Har du lige fået en besked? Ja, fra Columbus der. 20 minutter før. Hvor langt har vi gået? Ja, jamen det. Kan du tage for så? Nej. Det er nemmere det overfra. Tænker jeg også der. Hvad fanden er det, du har fået os ud på? Ja, det er det godt nok ked Jeg af. havde da aldrig regnet med, at jeg skulle ud og klatre. Og det har jeg så heller ikke, det har jeg slet ikke. Jeg har ikke foreslået det her, hvis jeg vidste det. Så er spørgsmålet, om jeg kan med en hånd, eller om jeg lige skal op. Jeg skal slukke den for. Ej, det går faktisk fint nok her. Det er svært med en hånd. Ja. Det beklager jeg, skulle jeg lokke jer ud i det her. Hvad
går langsommere nedad. Ja, det kommer til at gå langsommere nedad, ja. Det tror jeg også. Det er sgu da fordi folk er gået helt anden vej op. Jeg tænkte, nej, fandme nej. Men der er ikke nogen, der tør at gå ned, jo. Er det nemmere det derovre, Nico? Men far, den er ikke den er nemmere at stå i. Jeg følger lige efter Nico. Der er vand her, så vi godt finde. Ja, men det er godt nok. Der er en masse at holde fast i herovre, så. Hold kæft, mand. Hvor langt mere? Det kan ikke være ret meget længere nu. Nej. Rolig. Du må godt føle det til. No stress. No stress. Så er der mobildækning igen, hvis der er nogen, der skal ringe hjem. Ja. No stress. Nico. Der er bare rum, men mobil i den ene, og nej, jeg har ikke. Og dåsbar i den anden hånd. Det er også den, der går bedst. Ja. Ej, det er altså en kæmpe hjælp, den her. Det er da også op til kirkegården, sådan nogle her. Ja, kæden eller Ja. Det gør lige, at man kan holde balancen, i stedet for at stå der og danse. Jeg har slet ikke regnet med det her, jo. Nej, kan jeg godt høre på dig. Jeg tror bare, vi skal gå op ad en grusvej, så nå. Det er dejligt grusvej. Der er nogle meget store gruskerner. Det skæver. Det er ikke 0 til 1 mm, det her er 0 til 3 km. Hvad? Hvad er det? Naturkamera? Ja. Det er ikke sådan en turist eller? Vil du derovre i stedet for? Jeg skal bare lige... Der er mange forbi. Helt skavlig. Ich muss jetzt mal gucken. Ja, kein Problem. Das ist ja nochmal so ein steiler Anstieg. Oh. Måske ikke have været på ydersiden. Det ved jeg sgu ikke. Måske. Kæden her. Nå, nu er det rokantstil igen. Sådan her er det faktisk op over Europa. Ja, okay. Altså de sten her. Ja. Ikke så stejl. Ej, ikke hele tiden. Hvad er elevatoren nu? Det er den, vi kører med nu. Ja. Hvis der er lige sådan nogle trinhister her, man kan stå i. Ja. Hvad? Der
albuer. Man stopper først om 400 meter med at russe, hvis man sidder her. Ja, det gør man. Gå lige under mig. Jeg tager altså lige noget vand, der har ligget et par dage. Ja, okay. Jeg kan forstå, at de der 400 meter, de var snart været gået. Det kan godt være, de mener 400 meter op. Jeg tror ikke. Umbruchscheiße. Men havde jeg vidst det, så skulle jeg godt nok også have haft vand med op der. Nej, det er ikke meget. Jeg venter lige til vi kommer op, så jeg lige tage en tår også. Er du klar igen? Ja. Jamen, det er faktisk ikke så slemt, når man går stille og roligt. Det bliver måske næsten værre nedad. Og hvis den så bare havde været i skyggen hele tiden, ikke? Det var på grund af varmen, det... Ja. Faktisk sige, tropperne lige er værst. Ja, på en måde, ja. Fordi de er ikke helt, ligeformet, og de tipper lidt forover. Ja. Men jeg tror, det er med vilje. Ja, det tror jeg. Hvis du lige kommer op og får fat i den der med det samme. Ja, de kunne godt have lavet sådan et skilt med 35 meter mere. Ja. Ligesom på Flørlige-tropperne. Der står mange trin, der er tilbage. Man kan høre den nu. Kan man det? Hiv, der er lidt, det er det med sådan 20 huller, det her. Så gik jeg den. Hvad? Så gik jeg den der. Ja, det kan vi høre. Og så går vi ned igen.
Det er nok meget godt, at vi kan sidde på færgen i 2,5 timer og Ja. få syren ud af benene. Ja.